1, 2... Landsfinalen er fedt, men jeg er sådan mega excited og sådan, også lidt nervøs. Det er rigtig fedt. Det er sjovt. Du møder nogle nye mennesker. Du vil tale med nogle nye mennesker. Og du spiller, når du godt kan lide. Jeg synes, det er rigtig dejligt at kunne hjælpe til her. Man hjælper virkelig mange, også med partier. Jeg kan også mærke, at de er glade for, at vi er her. Stemningen er virkelig, virkelig god. På en skala fra 1 til 10, så får det et lille 11-tal. Det er et bræt og nogle brikker, som man fysisk følger rundt på. Man sidder over for hinanden. Ja, man kan jo også ligesom læse en anden lille smule. Jeg synes, det er fedt. Det bedste ved skoleskak, det er fællesskabet. Du kan lære sådan nogle strategier, du kan lære nogle åbninger på fysik og hvordan brikkerne rykker. Det gør skolen lidt sjovere. Læs lidt! Wup, wup!